Okay, jeg skal lave den her opgave 32,24 i min videoaflevering til søndag 13.11.2016. Og nu sætter jeg lige på pause, og så sætter jeg de ting, jeg skal bruge ind i opgaven. Opgaven handler blandt andet om knappe ressourcer. Okay, først så vil jeg lige læse opgaven op for jer. Virksomheden Elektro AS producerer moduler til styring af temperatur og fugtighed i forskellige industriprocesser. Virksomheden afsætter sine produkter til industrivirksomheder i hele Europa. Virksomheden producerer blandt andet modulerne M14 og MX14. Til produktionen af de to moduler anvendes den samme type printplade, som købes fra en underleverandør i Kina. Der anvendes en printplade per modul, uanset om der er tale om type M14 eller MX14. Leveringstiden på de pågældende printplader er meget lang, og virksomheden har derfor normalt altid disse på lager. I den seneste tid er der imidlertid været en kraftig stigning i efterspørgslen efter både M14 og MX14. Og lageret af printplader er derfor kraftigt reduceret. Der er således kun 250 printplader på lager til den kommende måneds produktion af de to moduler. Selve produktionen foregår ved at en printplade påføres forskellige komponenter. På denne proces foregår på et CNC-styret produktionsanlæg med et knap kapacitet på 800 timer per måned. Færdiggørelsen af modulerne foregår i samleafdelingen, som er bemandet med specialuddannede medarbejdere. Kapaciteten i denne afdeling er begrænset til 600 timer per måned. Produktionstiden for de to moduler fremgår af nedenstående skema. CNC-anlæg 3 timer ved M14 og 1,5 time ved MX14. Samleafdelingen der er det 2 timer ved M14 og 4 timer ved MX14. Dækningsbidrag for modul M14 er 300 kroner per styk, og MX14 er 500 kroner per styk. Så har jeg så fået sat de første tal her i opgaven. For eksempel for modul M14, så er den på minutter på det der CNX-anlæg per styk. Der er den 180 minutter. Ved MX14 der er det 90 minutter. Og maksimal kapacitet, det var de her 800 timer, og det ganger vi så med 60 her, for at få i alt maksimal kapacitet på 48.000 minutter. Det samme sker i samleafdelingen. Så tager vi per styk, hvor lang tid det tager i timer, så ganger vi det med 60. Det er så 120 minutter for M14 og 240 minutter for MX14. Og så en maksimal kapacitet på 36.000 minutter. Så en maksimal afsætning per styk, der er 125 til hver. Det vi får at vide, at de kun har 250 printplader tilbage for denne måned. Og dækningsbidraget per styk, det var som sagt 300 for M14 og 500 for MX14. Nu går vi i gang med den anden model hernede. Okay, så går vi videre med det andet skema. Her begynder vi bare at sætte tallene ned overfra. Ja, som sagt, så begynder vi at sætte tallene ned heroppe fra. Jeg er lige ved at sætte dækningsbidrag ind her. Sådan der. Og så tager vi dækningsbidrag heroppe fra. Så er der nogle begrænsninger. Det var de her minutter, der var i alt på hver maskine. De her minutter på CNC-anlægget for M14, det var 180 minutter per styk. Og minutter til samleafdelingen, der var det 120 minutter, som jeg bare kan trække ned her. Heroppe der var det de her 90 minutter hedder det, og så trækker vi bare den ned. Og så får vi også antal minutter i samleafdelingen. Og ja. Herover der var der så maksimal antal af minutter. Det var de her 48 timer. 48.000 minutter hedder det, undskyld. Og det samme var det her. Sådan der. Og hernede i optimal produktionssammensætning, der sætter vi 1 ud for hver, da vi skal finde ud af, hvor meget det hver især er den optimale produktionssammensætning. Og der kan selvfølgelig maksimalt, som vi har skrevet heroppe, afsættes 125 per styk af disse de her produkter, som Elektro sælger. Yes.